walk-in closet og Ja, kontor. og kontoret, som er som, det er sådan Ja. nogle, nærmest nogle store blokke, som så, når de så flytter sig ud, så er de så tilgængelige, men når de bare er inde, så er de jo bare sådan en form for ekstra, nærmest lidt mærkelig væg, der er der. Det var... Det var lige en studielejlighed. Det var en studielejlighed. Jamen, det er totalt avanceret, det der tiny living. Blitz eller Flores? Jeg skal nok kåbe. Flores. Okay. Seriøst, altså Bold, du skal forestille dig, at det er en lejlighed, der måske er, hvad er den, Kasper? Jeg har set den. 40? Nå, du okay. Den er jo ikke mere end 40-50 kvadratmeter, den er jo ikke stor. Bold, lad nu være, du har ikke set sådan noget der. Men det er jo Bold, fucking... Har jeg? Det er jo fucking set. Bold, okay, hvor kom sengen fra? Okay, det ved jeg så ikke, Philip. Nej, så har du ikke okay, set vel? Idiot, mand. Så har du ikke set den. Den kom fra loftet. Præcis. Så Kasper har set den, og det er du ikke. Løgner. Jeg har set klip. Nej, du har ikke, Bold. Jo, jeg har. Hold nu op. Hvorfor skulle... Okay, hvad farve, hvad farve var kontorstolen? Nej, prøv at se, du har ikke set den, din bøsserøv. Ej, lille lysløgner. Ah, ja, så bliver man taget bukserne nede, var, når man sidder der og prøver at være med, var. Ja. Syg type, de der. Spiller de ikke herovre? Altså, sidst jeg hørte det, der fik jeg også at vide, at... Nej! Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Nej, det er ikke løgn. Det er sandhed. Point. Point. Nej, kom ind! Ah! 10 seconds to insertion. Der kommer en How I Met Your Father. Seriøst? What? 5 seconds to go. Nice. What? Altså, er med de, det er vel ikke med de samme... Nej, det er det ikke. Nå. Så vil jeg ikke se det. Nej. Bare løb ind foran mig, Nicolas. Jeg ved ikke noget, jo. Din fucking tegne, jeg står bare pre-aimer et kamera, så hvad? Ja, du pre-aimer dig s... Ej, du pre-aimer ikke kameraet. Du pre-aimer ja, Philip, skulle vi lige tage og lukke røven, så vi kan høre, hvad der sker i spillet, ikke også? Næ. Ja, hold kæft. Næ. Idiot. Nej, glemmer, Philip. Pæk hoved. Men er du også... Men er du god i en? Kom nu, Ronny. Jeg tror ikke, jeg glemmer, så er jeg smokes. Ja, jeg er smokes. Jeg er bare vant til, at jeg bliver boldet her. Der var åben. Wow. Der er åbent helt. Der er åbent lidt. Okay, det er en lang mængde, det der shit. Er det tæt? Han er helt tæt, han er helt tæt. Jeg skal ud! Det er din vej, Philip. Der er en bag mig nu. Ja, det tror jeg, den er. Den kan ikke... Nope. Så går vi den anden vej. Det er godt, der er klemmer. Jeg går også den anden vej, Bold. Jeg skal ikke den her vej. Det er en løs med fornuft, det er Philip. Væk med os. Der er en på stairs. For satan, der er weak. Åh, der er en hernede. Højre, højre, ja. Jeg prøver at komme over mod dig. Hvor langt nede? Jeg er bange. Ja, der er egentlig office på noget. Smukker der, Philip. Jeg ved ikke, han har også ramt mig ret godt. Han er også mig. Han er ikke dum med den shotgun der. Fuck er den content, jeg hører ham. Jeg er ovenpå her. Pink 5. Jeg har jæger hernede, et eller andet sted, her. Jeg kan ikke lide det her, mand. Fik ham. Så her, Philip. Ja. Kommer ind over mig. Og der er åbent. Der kan åbnes her nu. Ja, men jeg har en vision nær her. Der er en inde på A. Sequential breach activated. Åh, lige foran os, Sonny. Åh. 30 sekunder. Sæt på. Han løber. Der er en lige til venstre, Philip. Ja. Venstre fødder. 15 seconds. Hvad, hvordan døde han ikke? Så er en topstats herovre. Og hun sidder lige på penge. Lige på penge. Jeg planter. Jeg vil ikke kigge på, hvor penge er. Jeg fatter simpelthen ikke lige, så jeg ikke døde på den der. Oh.
Fuck, ham der smuk der, han ramte godt med den der lorte shotgun. Jeg tror, de her, de roamer altså en pæn meget. Prøv at lave at køre hårdt push ind i stedet for. Kan du ikke gøre det? Hvor er du egentlig indenfra? Jamen, de er jo over modsat derovre, så simpelthen bare push igennem drum. Du simpelthen bare rush igennem drum? Igennem drum, så bliver vi skudt på to sider af. Nej, vi kan godt løbe jo igennem drum. Det er ikke vi bliver pinchet i drum. Ikke nødvendigvis, det kommer an på, hvor du løber ind fra. Hvis der ikke sidder nogen på du skal du måske ikke skulle løbe drum. Hvis vi kan komme igennem bare siden derud. Ja, det ved jeg sgu. Altså, så skal man løbe igennem, hvad den anden hedder, trophy statue derover. Så det er bare du skal bare nogen grund bare hoppe ind gennem et stort vindue, sørge for at der ikke er nogen wine barrel stuff, så kan du sagtens. Hvis jeg sætter bare en drone op i barrels, så er det bare bund og grund op, og så skal du bare fremad jo. Be advised, your drone has located a bomb. Det var også spawnet med. Du skal bare over mod syd, så du skal drone bare... Drone has located a bomb. Ja. Så har jeg en drone i drums, og så er det sådan set bare at jeg hopper ind, og så skyder mod øst. 5 seconds to insertion. You've located a bomb. Ja, de virker som om, at der er nogen, der lige har åbnet døren derop. Ja. Mm. Er der også. Interessant. Hvad fanden har han sat derovre? Jeg tror bare, han prøver at kaste C4. Jeg tror, vinduet lige foran os, Ronny. Ja, det var Ronny, så det tror jeg ikke helt... Nej, du siger, at Ronny har da ikke C4. Har du noget den? Men det betyder bare, at Rune han er langt med, ikke? Det var for at sætte et kamera. Ja, men vi skal, du skal også ind på den anden side. Ja, men jeg hoppede forkert. Det står derude. Der står en, der står en i drum. Okay. Hvor er du nu på vej hen? Ja, ja, er klar? Han står... Jeg skal nok tage mig ham, der sidder drum. Han sidder lige der. Nå, er I klar? Ja, jeg hopper ind. Ja. Okay, jeg bliver skudt på to sider. Jeg kan bare falde. Det er dybt for Ronny. Begge en, der har flanket os. Ah, fuck man. Sidste. Foran mig. Han har 20 HP smoke. Han kan få det. Han rusher mig. Tak. Sidste er Kate. Han har heller ikke særlig meget liv, drenge. Droner, hvis jeg han var sidst ud til jeres venstre, dernede bag ved dem. Shit, så bag bomben. Er der ikke meget løb, nej. Der er en kamel i år, der nævler sig i venstre. Jeg smider en drone. Vi har kun én drone. Jeg har to droner. Jeg samler mine op. Hvis jeg smider den derovre, så skal vi nok holde den i shrine, hvis der er. Jamen, der er en shrine foran. Nej, der er der ikke. Der er en drum. Jeg har den, der han smed først. Han satte på dronen nedenunder. Han venter på det samme bumpen op. Ja. Du kan plante op på toppen af bordet, hvis der står nede med Sofia. Jeg skal bare gå ned, når han tager ham. 30 sekunder. Ja. Jeg kan bare høre ham hernede et sted. Fuck. Han er på syds, siden du er til. Han er over dig. Ja. Han er over dig. 15 seconds. Der er lige sådan der. 10 seconds. 5 seconds. Godt spillet, Nero. Det er godt. Det er her på et sidste sekund eller sådan noget. Ja. Man kunne bare høre dig lige der. Godt, Nicolas. Og du havde så lidt tid tilbage. Jeg havde 6 HP, så der gik i den gumin der, og der tænker bare, fuck. Værsten er hurtigt her. Det var seriøst, Philip, vi blev skudt af ham på samme tid. Det var fucking heldigt, at han ikke fik collat. Han fik mig ned fra 100 til 6 HP. Kasper nåede lige at sige venstre, og så ja, stille til mig bare midt ud. Ja, og der var jeg i gang med at løbe, og du gik ud. Ja, stille mig midt ud, jeg ved ikke hvad jeg lavede der. Jeg skulle sikkert stille mig så langt ud.
Kan vi passe over for Shrine den her gang så? Nej. Over for Shrine? Det er bare den anden vinkel, anden side. Hvad er det dog for en fuldstændig fucked up titel at have? Anna Gadegaard har fravalgt rampelyset, men alligevel har hun valgt at blive interviewet, Se og Hør. Nå, nå. Altså, det er sådan halvt, ikke? Så gør man det ikke helt, vel? Det er sådan en... Altså, jeg har ikke lyst, men spørg mig lige alligevel, ikke? Kom nu. Susanne har valgt at blive lesbisk, men hun fik sindssygt meget pik. Man sutter stadig utrolig meget pik. Fuck, der er sådan... Jeg prøver at finde ud af... jeg har set sådan en opslag på Facebook nu her, hvor der står... I nat kom der en ekstra stjerne på himlen, bla bla bla. Vores kære mor, svigermor, farmor, mormor, og gået ved døden, du elsker og savner. Og sådan, jeg prøver at finde ud af, om det er en, jeg kender, der er død, fordi der er tagget 9 personer. og så tjekker jeg kommentarerne, og så er der en, der skriver også sådan et eller andet med... Hvad fanden var det? Hvor de sådan gør... Ja. Kom med det. Hvad synes du, at sige, Ronny? Nå, der ligger en, hvis vi tager ind mod drums, det, der ligger Vigil lige om på den anden side af big window. Han ligger sådan ned og har lavet peak-hul. Så du kan nærmest skyde igennem det store vindue over på den anden side derovre. Så jeg kan godt over, hvis der er. Hvad er det egentlig, om vi gør det endnu, drenge, så? Det er nu, okay, så vi hopper ind på flere forskellige steder. Nej, det er over på modsat, det er over for sydsiden. Philip. Hvad med dig, Philip? Nikolas. Hvad? Jeg kan åbne for mig. Ja, vi går igennem dragon. Vi prøver at åbne dragon op, og så går den der vej igennem. Jamen, jeg kører bare en dårn ind og ser, om jeg kan få fjernet nogle ting. Ja, vi gider dårn. Så en herude, på penge. Jamen, der er bare så blevet fjernet nogle ting. Og Vigil er også modsat derovre. Vigil er tæt på her, kold. Ja. Jeg har fjernet nogle ting i hvert fald. Og der er masser af huller hernede i, og jeg er ret sikker. Okay, jeg kommer med ind, Der er to. Der er tre, der kommer ind på jeres høje side også, Chanke. Jeg er bag dig, Philip. Fik en eller anden. En anden vej. Jeg kan tage, vi skal have en anden vej. Vi skal ikke have kring. Der er en mere her. Dækker nedad. Har den ryg. Han lyder som om, han er derinde. Der er en på B. Prøv at kigge dragon, Nicolas. Han kommer nu, kom nu. Der ligger en, der kigger et eller andet sted derovre, Philip. Jeg kan ikke se ham. Fint, very fast. Jeg har en tæt omkring på B. Med børn. Bare drone ham, hvis I kan. Jeg er bag dig, Philip. Kast den drone ind. Han er omkring din ene drone, Philip. Han er tæt. Flot. Godt push. Friendly mission successful. Nå, så i kommentarerne, så er der en, der har skrevet, det kender jeg alt for godt. Min kære mor gik også bort for 3 måneder siden. Det er sådan... Hvorfor skal man gøre opmærksom på det, i stedet for at skrive kondolere? Bare det er det der rigtige med, jeg er ked af, hvad du siger, men... Men... Men jeg kender det godt, det er så kun dig. Jeg har altså også mistet nogen, så luk lige røven. Ja, man skal lige gøre opmærksom på sig selv. Ja, okay, Kate, mute... Altså, jeg ved ikke, om du vil have mute stadigvæk, men jeg smider Kate på væggen derude, fordi jeg kan smide den ret højt, så den ikke burde gå i stykker med en granat. Jeg må bare sætte rundt i neglen. Ja. Nej. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvem der er, der er gået bort, men jeg tror også, det er hende, jeg kender. Det er da ked af her. Ja, det er det også. Ja. Fordi alle dem, der er tagget, der er hun den ældste, kan jeg se. Det er ikke noget... Hvad? Det er fordi, jeg har tagget sådan 8 personer, og der står kære mormor, farmor og et eller andet. Hvem står der? Kære mor, svigermor, farmor og mormor er pludselig afgået ved døden. Jeg er lidt bange for det hende. Det var sgu nok en af de sødeste naboer, jeg nogensinde har haft. Hvad var det egentlig? Det der var lige ligesom se, jeg står på en anden side af væggen, jo. Jeg tror det slet ikke var så langt. Den er væk, ikke?
han skal så dumme. Du kan næsten se det. Og hvor er din anden Kasper? Ja, ikke noget sted lige nu i hvert fald. Ja. Gemmer den egentlig til, hvis de får den ødelagt, den jeg har. Okay. Ja, der er lavet langt sagt. Okay. Det er der nemlig. Lad os se. Kasper, vi spiller. Nej, jeg du spiller. Jeg er blevet porno. Oh. Flash. Derovre fra ja. Sydvest. Det er som en under os. Ud på ja. Balkongen. Dør, bliver åbnet. Sidder bare stadig derude. Droner. Er han nede nogen ham der? Der er en udenfor. Hvad Kasper? Ja ja. Så er han ude på vinduet her på ping 1. Han kommer nok din vej, Nicolas, på forsøg. Gider du lige, mand? De er nede med mig. Jeg holder trappen. Det kommer jeg over til dem. En død. Der er færdfælde. Okay. Hvad? Der står en her. Okay, og nu kommer de også... Philip, der er en drone på dig. Ja, presset sydvest nu. Der bliver flashet drone ind på vinduet. Folk, du behøver ikke peek den. Du kan godt beholde vinduet. Nej, men jeg bliver fucking hængende over det hele. Ja, det ved jeg godt. Men lad være med at kigge ud. Jeg er et drum lige nu, der gør dreng. Jeg bliver spottet. Kommer dronen ned fra. Dronen til bag dig, folk. Fuck, jeg er ikke. Nej, han er ved vinduet her. 15 sekunder. Vent på den, kom ind. Jeg har så set ingen skud. 10 seconds to go. Ja. De er inde på side. Jeg har defusen, Bare gem dig, bare gem dig. Og spil bold. I stedet for at du går hen og piker det vindue bold, altså du bliver for aggressiv, fordi du gerne vil skyde dem ude. Ja, han er jo ikke... Vi skal stå der og vente der. Bold er jo ikke vant til at få lov til at skyde folk, Ronny. Husk det nu. Nej, ikke når jeg spiller mere. Så bliver jeg nødt til at spille passiv. Nej, det er fint. Du må jo gerne, men altså der er jo ingen grund til at... Altså bare holde vinkel på, han skal jo ind. Mm. Nej, de har taget Ella. Eller de har bandet Ella, så skal jeg så finde en eller anden med skjold, jeg skal spille, eller? Jeg har... Du skal søtte med en pæk, skal du? Jeg synes, at Nicolas spille... Jeg kigger lige en hurtig bold, 2 sekunder. Hvis han har lyst til det. Vil du det, Nicolas? Ja, jeg vil lige gøre med at tage noget drik. Godt. Så sætter jeg mig bare ovenpå med en video. Yes. Ved du, hvor du skal sætte skjold, Nicolas? Eller skal jeg lige vise dig det? Skal vi lige vise mig det? Ja. Okay. Jeg plejer ikke at gøre det her, dude. Nej, lige præcis. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg synes, det er lidt at stille krav til mig. Ja, okay, men det gør han aldrig. Så skal vi bare stille den her. Den står perfekt, den der. Det kan jeg Ronny, hvad er der med dig, og skal bare fucking lukke væggen lige ved siden af mig? Skal jeg lige vide. Hvor var der min frostmutter hjemme? Er det vinduerne, eller? Ja, det er frit vand. Ja, det er frit vand. Det er frit vand, Nicolas. Så bare... Så er det der vinduer, du ikke bad, hvad jeg så også jo. Jeg har taget det i bedroom. Så det her. Så var en ovenpå ting, hvad jeg... Men jeg selv vælger noget lige pludselig. Betty, Betty, kid! 5 seconds left. Vi har lukket væggen der. Vil du have åbnet væggen, Kold? Ja, selvfølgelig. Åbne væggen. Nå, I har masser af droner dernede, drenge. Bare ved at jeg bliver ved med at sige det. Sådan var jeg kan da ikke løbe. Heller ikke, det er mig. Ej, jeg har lukket af her.
Nå. Vil du ud der, så er du under. Vil du ud, eller vil du være hernede? Fint nok, bliver bare her. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Ej, når den står og står på noget nedenunder. Mod nord. Jeg er slået på en rode heroppe afsted, Philip. Så skyder jeg smiley nord, ja. Han hoppede han bare ind. Er han inde? Nå, det er den der falsk. Det er den falsk. Det er den falsk. Finger står derude, så de kan klare sig at finger booster til. Ja, booster. Booster nu. Rappeller op, sat down. Der er ingenting på kameraet. Den er nogen omkring. Ah, de er inde nedenunder. Ja, tak 3. Ude under lille en 3. Jeg holder den lige nu. Ja. Der er jo så ikke Fosmer nærlagt eller noget lagt. Ah, pis. Der er 2 derude, hvor jeg døde. Three might a fucking week ude den der entré. Kommer ned. Ja, Kjellfield, han løber ind. Han løber ind på A. Han sidder omkring skjold. Han er gået i frost. Frost. Let's see. Der er en på side. På frost. Der er en mere på side, ja. En mere på A. Nej, men for helvede, mand. Jeg er stadig derinde. Gå nu væk! Fuck! Det var bomben. Han prøvede på bomben. Der er til nøje. Til racer. Kommer kom nu, kom nu. Ja. Væk to derinde. Han presser dig, presser. Der. Du er bedre sig. Ej, hvor er du sindssyg, mand! Det er seriøst dit bedste clutch, jeg nogensinde har set. Og Mads er begyndt at lade, jeg troede, jeg dræbte ham. Hey! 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 Hvorfor mistede han lige pludselig sit Nå. Det er en del af det. Okay. Det er godt, Kasper. Jeg troede, du var egentlig lidt shit. Åh, hvor godt, Philip. Åh, oh, men jeg sidder helt oppe i halsen. Ej. Jeg døde. Jeg blev gramt af ham der i Janna 2 gange med granat. En gang nedfra, den anden gang, så han svang bare. Ej, drenge.